Hej YouTube. Det er Lasse fra det der Halløjse Gameplay Halløjse der. En kanal til mig og nu har kønne. Vi har faktisk blevet lidt skuffet over, at jeg har tænkt over, at I ikke kan finde noget subscribes. Jeg ser med, som der faktisk ikke særlig mange der gør, men det skal I altså. I kan klikke derop på Google. Og så kan I klikke på, nu får jeg bare op, YouTube. Og så kommer I ind på sådan en. Og jeg skal lige 2 ting. Sådan. Vi er faktisk blevet skuffet over, at I ikke kan finde noget subscribes. Så derfor, så skal I gå ind på vores video. Så. Og så fortsæt. I skal gå ind på alt det her. Og så skal I gå ind på kanalen. Og så skal I se de her. I skal se alle vores videoer. Og så lige det der. Det var en lavet i går. Og det er alle sammen. Og så det her. Så skal I klikke på den der like. Og så skal I klikke på subscribe. Helt vildt mange gange. Det var bare det. Og jeg håber I finder ud af det. Fordi ellers er jeg ikke særlig klog. Hej YouTube.